Organisation case, opgave 2, kompetencer. Af Camilla, Lukas, Patrick og Frederikke. Opgave 1. Redegør for begreberne kvalifikationer og kompetencer. Kvalifikationer. Kvalifikationer er egenskaber, som er knyttet til en person, og som er erhvervet ved en læreproces. Kompetencer. Kompetencer er kvalifikationer, som anvendes i samspil med en given jobsituation og inden for en given organisatorisk sammenhæng. Kompetencer kan blive delt op i 4 forskellige grupper: operativ, unik, meta og lokal. Metakompetence. Metakompetence, også kaldet den generelle kompetence, er et udtryk for de kvalifikationer, som kan komme i spil i mange sammenhænge. Metakompetencer kan være kompetencer inden for sprog, kulturforståelse, kommunikation og læringsberedskab. Operativ kompetence. Den operative kompetence er også almen i den forstand, at den kan anvendes i mange sammenhænge, men den er i højere grad knyttet til en bestemt branche eller en bestemt funktion. Eksempler for operativ kompetence er IT, håndværk, fysioterapi og bogtrykkeri. Lokal kompetence. Lokal kompetence kaldes også for intraorganisatorisk kompetence. Det er et udtryk for en høj grad af lokal kendskab til en bestemt konklusion. Typisk medfører lokal kompetence en høj status inden for organisationen, men den udenfor ikke umiddelbart kan erkendes. Den lokale kompetence blev ikke overført godt fra organisation til organisation. Eksempler på lokal kompetence er kendskab til organisationen. Unik kompetence. Den unikke kompetence er udtryk for høj specialiseret arbejdsfunktion, som skal udføres inden for ganske veldefinerede organisatoriske sammenhæng. Eksempler på unik kompetence er branchekendskab, produktkendskab, speciel viden og nicheproduktion. Opgave 2. Med udgangspunkt i stillingsopslaget butikssælger med VVS-kompetencer, skal du redegøre for, hvilke kompetencer Sanistål efterspørger hos sine nye medarbejdere. Kom ind på såvel faglige som personlige kompetencer. Sanistål søger en medarbejder, som har kompetencer inden for de 3 af de 4 kompetencetyper. Unik kompetence, som er branchekendskab, da de søger en, som har kendskab til VVS. Operativ kompetence, da de søger en, som kan benytte IT på et brugerniveau, kan stå i kassen, være en del af lærerstyringen og vareopfølgningen. Metakompetence, da deres nye medarbejdere skal være gode til at kommunikere, altså kunne snakke med kunden på i kassen, men også over telefonen. Og spørgsmål 3. Fortæl, hvilke redskaber HR-afdelingen kan benytte sig af, hvis man gerne vil måle eller teste en ansøgers personlige kompetencer, og diskutere også fordele og ulemper derved at anvende sådanne tests. De kan benytte sig af DISC-testen. DISC er en personanalyse, der bygger på William Moulton Marstons teorier fra 1928 om menneskers adfærd i organisationer. DISC-personanalyse viser en persons adfærd i forskellige kontekster, og er derfor velegnet til rekruttering såvel som medarbejderudvikling. Analysen giver en praktisk orienteret handlingsplan for udvikling for personer og grupper. DISC-profilanalyse måler en persons adfærd på 4 beskrivende facetter. D står for dominans, I står for indflydelse, C står for stabilitet, C står for compliance eller tilpasningsdygtighed. En DISC-test giver svaret på, hvordan medarbejdere eller jobsøgere reagerer i specifikke situationer eller miljøer. Der er ingen fordele for sådan et DISC. Nej, nope, ingen fy for fordele.